hjertelig velkommen til den her video. Mit navn er Lily, og jeg er 8 år. Jeg bor i Horsens sammen med min morfar og min storebror. Hvis I godt kan lide marcipan, så like og subscribe. Hvis I har like og subscribe, så er det godt, fordi i dag skal vi lave marcipan. Eller det gør jeg. Tada! Lad os komme i gang. Så. Jeg er i gang med at lave sådan nogle her. Så bagefter så døber jeg lige den i chokolade og putter creme på. Og det bliver utrolig lækkert. Så skal man rulle den, som man kan se. Så måler jeg med den her, som er en forsøgskanin, kan man da kalde det for. Skærer man lige det, skærer man lige af. Der. Fin og smuk. Og perfekt. Det er lidt mere en burrito, det her. Nå, nu når vi har lavet den her, så spiller vi. Så laver vi bare en masse af de her. Hej. Jeg skal til at spise nu, men jeg filmer videre bagefter. Men jeg kan trylle op, for den har jeg. 3, 2, 1, nu! Ja. Vi ses, jeg skal spise. Jeg kommer tilbage, når jeg er færdig. Så er jeg tilbage fra at spise, og jeg har den her på. Men jeg vil gerne vise jer mit lager. Ja, lækkert. Og marcipan. Marcipan er altid lækkert. Vi har lavet utrolig meget, så jeg er i gang her. Det er mig, der har lavet hele den her. Og det er min cola. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Husk at like og subscribe. Vi ses!